Der var engang en prinsesse med lyst hår og lyserøde kinder. Hun boede i et slot i et kongerige ikke langt herfra. Hun havde et dejligt, eventyrligt liv. Indtil hun en dag begyndte at se skyggen af en drage derude bag bakkerne i horisonten. Prinsessen, som dengang boede med sin prins, begyndte at blive utilpas. Hun havde problemer med at trække vejret og nogle gange endda at gå. Dragen fløj nu over kongeriget dag og nat, og ingen vidste, hvorfor den var der, for de levede jo i et eventyr. Det eneste, de kunne se, var dens blå skæl og ildspydende åndedræt. Alle sagde, at det var på grund af dragen, men ingen vidste, hvordan man skulle slippe af med den. Byen, prinsen, ja indbyggere fra andre kongeriger besluttede at hjælpe prinsessen. Det gik op for prinsen, at jo mere hjælp prinsessen fik, jo bedre fik hun det. De kunne ikke slå dragen ihjel, uanset hvad de gjorde, men de kunne hjælpe prinsessen med at blive glad igen. En spurgte prinsessen, hvad hun ville ønske sig, hvis det var hendes sidste ønske. Prinsessen kiggede rundt på alle, og med et bredt smil svarede hun, at hendes ønske var at kæmpe dag og nat mod den blåskællede drage, side om side med alle.